Okay, så hør her. I tror sikkert, jeg lyver, men jeg sværger, det her skete virkelig. Jeg har mødt græskarkongen. Ja, den græskarkonge, som alle snakker om. Ham, der bor ude i skoven. Og før I griner, så lad mig lige forklare. Det var sidste Halloween. Jeg og nogle af de andre fra skolen lavede den der udfordring, hvor man skal gå ind i skoven alene, for at bevise, at man den ikke er en kylling. Det lød jo ret nemt. Jeg mener, det er bare sådan en skov, ikke? Jeg gik derind med min lommelygte, og alting virkede fint. Altså i starten. Men så blev det mærkeligt. Der var helt stille. Som virkelig stille. Ingen vind, ingen dyr, ingenting. Bare stilhed. Og pludselig begyndte jeg at høre noget. En hvisken. Jeg tænkte først, at det bare var vinden, men det lød ikke rigtigt som vinden. Det lød som en latter. Jeg stoppede op og prøvede at lytte, og så begyndte min lommelygte at flimre. Jeg kiggede rundt, men der var ikke noget. Ikke nogen. Ingenting. Men den der latter, den blev ved. Så jeg gik videre hurtigere denne gang. Jeg var lige ved at løbe, men så kom jeg til en lysning i skoven. Og der, lige i midten, stod han, græskarkongen. Han var kæmpestor. Hans hoved var et græskar, der glødede i mørket, som om der var ild indeni. Hans ansigt var skåret i et kæmpe uhyggeligt grin, og hans øjne, de var levende. Hans krop var lavet af gamle grene og rødder, og han stod bare der og stirrede lige på mig. Jeg var fuldstændig frossen. Jeg kunne ikke bevæge mig. Og så talte han til mig. Ja, han talte. Du er kommet til mig, dreng, sagde han med en dyb, hul stemme. Nu skal du vise, om du har modet til at stå over for græskarkongen. Mit hjerte hamrede, og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Alt i mig skreg, at jeg skulle løbe, men jeg vidste, at hvis jeg løb, ville han følge efter mig. Så jeg blev stående. Jeg stirrede ind i hans flammende øjne, og selvom jeg var så bange, at jeg næsten ikke kunne trække vejret, rørte jeg mig ikke. Han blev ved med at stirre på mig, og så skete det vildeste. Han bøjede sig for mig. Græskarkongen bøjede sig. Du frygter mig ikke, sagde han, så jeg lader dig gå denne gang. Og så forsvandt han, som om han aldrig havde været der. Jeg løb hele vejen hjem og fortalte det til de andre, men de troede selvfølgelig ikke på mig, men jeg ved, hvad jeg så. Græskarkongen er virkelig. Så nu siger jeg det til jer. Hvis I nogensinde møder ham, og tro mig, det kan ske, så løb ikke. Gem jer ikke. Stir ham direkte i øjnene og bevis, at I ikke er bange, for hvis I viser frygt, så er det måske sidste gang, nogen ser jer. Skygger sniger sig omkring, tæt i skoven, natten lang, høres ekko af en sang. Visker i kor, græskarkongen kommer i år. Græskarkonge, vågn op nu, før os ind i nattens gru. Skimmer stemmer mørkets klang, føl os ind i dødens sang. Forsvinder, flammer, dør, frønes ind i nærmens skru. Gennem tågen, han træder frem, græskarkongen kalder dem hjem. Græskarkonge, vågn op nu, før os ind i nattens skru. Mørkets klang, føl os ind i dødens sang. Lys forsvinder, flammer dør, frygtens time nærmer sig gør. Gennem tågen, han træder frem, græskarkongen kalder dem hjem. Græskarkonge,